Hvem er du? Hvad for en filur er du, og hvem er din sidemand? Alle mennesker er forskellige, det ved vi. Men hvad for en personlighed har vores kunder, samarbejdspartnere, kolleger, for slet ikke at tale om vores kære? Og hvad kunne vi bruge det til, hvis vi vidste det? Hvordan møder vi mennesker der, hvor de er, og sikrer, at både de og vi får en god oplevelse? Det kan vi fortælle dig meget mere om på 1,5 time. Du får ikke alene en god indsigt i andre menneskers forskellighed. Du får også en indsigt i, hvorfor vi mennesker handler, som vi gør. Det er en leg med seriøse undertoner. Resultatet er større glæde, mere motivation og ikke mindst en bedre tilgang og tankegang i hverdagen. Det er sjovt og ufarligt, og det vækker helt sikkert interessen for både vores egen og andres adfærd fremadrettet. Så find ud af, hvem du er, og hvem de andre er. Kontakt os og hør mere. Jeg hedder Linda fra Mulighedernes Arena.